Hej alle sammen, og velkommen til den her video. I dag så er jeg ikke Emil med. I dag er det bare mig. Helt normal mig. Mikkel. Gaming TV. Whatever man nu lige har lyst til at kalde mig. I dag skal du have en ny form for smagning. Her. Og her. Her har jeg en chili. Her har jeg en tallerken. Her har jeg et glas. Her har jeg noget mælk. Her har jeg kniv og gaffel. Det skal nok blive godt, det her. Ej, jeg tror, den her video her, den bliver lidt kortere, end den plejer. Så ja. Lad os komme i gang. Okay, det første snit kommer nu. Den er i min gaffel. Uha. Det er nok lidt stærkt, den her. Og må I meget gerne skrive i kommentarer, hvad I tror, det er for en chili. Det er ikke andet. Bare kom i gang. Øv, den kommer over i min venstre side af munden. Nu tror jeg, den bliver lidt stærk, så nu tror jeg lige, at jeg hælder lidt mælk op. Faktisk en måde, det er ikke spons eller noget som helst. Det er hjemmedyrket chili. Nu kommer nummer to bid. Kerner, den vil jeg faktisk gerne lige selv beholde. Den tager lige ud af. Whoop! Er der flere? Nej. Er klar? 3, 2, 1. Ja. Ja, hvor er det klakker? Den del over. Jeg kan mærke, det brænder. Rigtig meget. Eller, det er ikke så slemt igen, men det brænder. Men det brænder det. Nu er jeg bare i gang med at få kernerne ud af den. Jo. Jeg er nærmest en helt fedt, og så tæt jeg kommer på med en kniv. Nu skulle jeg lidt stille, jeg så koncentrere mig lidt om ikke at lægge chilien for meget, eller sådan lidt lige meget. Eller mine kernerne for meget. Eller det er ikke fordi kernerne er ligesom sådan, ja, stærke. Det er bare... Jeg vil gerne så dem igen. Og så en dag måske begynde at sælge dem. Jeg kan godt nok passe på, at jeg gider mig selv i øjnene. Jeg tror, jeg skal sprede mine hænder. Og alt muligt andet halvøje. Der er sådan noget af det. Og flere kerner endnu. Det er da helt utroligt. Og jeg kan mærke, at mine øjne begynder at kløe sig. Lige om lidt, der skal jeg gå nok op og have vasket mine hænder.
med det samme. Nej, ved du hvad? Det er meget. Jeg vil bare være med at klyde mig selv i øjnene. Og det, man kan lige vise jer, hvor mange kerner, der var bare i den her lille chili her. Nej. Nu, kan man, ja, nu er der så flere kerner i den. Hold op, jeg ved ikke, hvorfor jeg sidder og koncentrerer mig så meget. Men jeg vil tage. Prøv at se alle dem her, kerner her. Det er da helt utroligt, så mange der er. Det var den her. Den her lille chili her. Den her lille chili. Plus lidt mere. Åh nej. Hvad del kommer først? Jeg tror, det er den her. Så jeg tror, det er den her. Er I klar? Denne gang, der for første gang, så prøver jeg over i den anden side. Explosion er her. Jeg har faktisk lidt fortrudt, at jeg har gjort den her video her. Tag det. Er I klar? Nej. Varmt. Varmt. Ja, men ja. Jeg tror, det er for den her video her i dag. Så. Ja. Tusind tak, fordi at I gad at se med. Hej hej.